Ridefoden kommer. Jeg kommer med Budtjek Pedersen. Du behøver ikke køre tømmer sammen på tomten henne i bygaden. Hvorfor ikke? Tag huden af! Hvem skal jeg sige det fra? Niels Høgh på Ursprung. Du vil blive afvist et sted ude på Bymarken. Bymarken. Bystævnet. Hvad laver han her? Hvem har tilsagt ham? Jeg har noget at sige jer. En jordløs har intet at gøre på et bystævne. Ja, han er jordløs. Han har intet at gøre her. Jeg har noget vigtigt at fortælle jer. Ikke her på bystævnet. Vi vil ikke høre det. Jeg har noget vigtigt at fortælle jer. Vi gider ikke. Nej, lad os nu høre Nej, stop, når du taler! Nej, lad os dog høre på ham. Hos skyggen. Vil du høre, hvad de siger? Nej, men jeg tror, de kommer nu. Der er de. Nå, sådan ser de ud. Men hvad har de med jorden at gøre? De vokser i den. Jamen, hvad har de med byjorden og jordfordelingen at gøre? I Tyskland avler mange poteter, fordi at bønderne selv må bestemme over deres jord, og ikke behøver at vente på hinanden. Jamen, hvordan bliver det en retfærdig jordfordeling? Det bliver et stort arbejde at fordele jorden, så I må hellere begynde at gøre jer tanker om det. Jamen, var det det, du ville sige til bystævnet? Noget i den retning. Ja, Måske var det Ridefoden mente, og det var slet ikke en straf. nej. Og i virkeligheden ved Ridefoden vel ikke noget om det. Det gør kun Niels Høgh, men måske jeg kunne sælge jer en spand fuld poteter til efteråret. Jamen, hvad skal vi med dem? Plante dem selvfølgelig. Jeg tror, der bliver raft om dem. Vi må hellere se at komme hjem. Ja, inden de voksne kommer og ser, at vi har været væk.